Klokken den er 16:46. Der er ikke noget strøm på, udover hvad jeg lige har hentet. Nede ved fælleskøkkenet. Sådan så der er strøm til køleskabet. Og her er min elkoger, så jeg lige kan få en kop kaffe. Men når jeg trykker på den i toppen, kan jeg lige tænde en lampe her på den øverste kontakt i køkkenet, så kommer der ikke noget lys her. Ja, det er nu, du skal passe på, skal. Ja. Sådan. Ingen strøm i selve lejligheden, udover hvad jeg henter til køleskab og fjernsynet for computeren.